Næh, ligesom man skal til at logge ind i GTA her, så ser man, at man lige har fået 1 million dollars. Det var meget dejligt, at man kun har 200.000 på kontoen, så... Hvad så der, det er Marius-Rotten her. Og i dag, der skal vi simpelthen stjæle en bil, eller importere og eksportere, og vi står foran min pæne, hvad laver en sender. Jeg tænker bare, at vi skal gå ind på mit kontor. Og lad os få kigget lidt nærmere på sagerne. Jeg håber faktisk ikke, det bliver en midrange bil, for jeg mener, at jeg mangler én midrange bil for at have alle, for jeg kommer til at sælge en. I stedet for en top range, det var lidt dumt. Men ja, det er jo hvad der kan ske. Men derfor håber jeg stadig på, at det bliver en top range. Hej Bent. Og så tænker jeg bare, at vi sætter os ned ved computeren her. Og logger ind på den. Okay, vi trykker simpelthen på den magiske knap her. Og så siger vi okay. Og vi vil gerne stjæle. Så bliver det en midrange. Hvad fanden? Let's make some money. Nå, det er lige meget. Går vi til Office Garage 1. Vent. Skal jeg lige kigge på, hvor vi kommer derhen. Jeg tænker simpelthen, hvorfor gik jeg til Office Garage 1? Jeg er simpelthen handicappet. Vi går så altså ned på jorden nu, og så tænker jeg bare, vi kører hen til, hvor der er, og så ses vi bare derhenne. Ja. Så kan jeg ringe, tak. Exit to ground, og så ses vi bare hen ved din. Okay, vi er simpelthen ved at nærme os der, hvor bilen er. Så... Yep. Åh, det er det der car meet up, det er rigtigt. Hvad skal vi lige... Ej, det var da været en stolt game. Flere. Tak. Dø, små assholes. Okay, så kører vi den simpelthen bare tilbage til mit warehouse. Der er 3,2 km. Oh, shit, jeg var lige ved at køre ind i min egen bil. Der er 3,2 km og... 3,1. Men det er 3,2 km for meget, og der er 3 km for meget. Når der kommer mennesker efter os. Så vi skal lige se, hvad vi kan gøre for ikke at blive ramt af deres skud. Shit. Forkert sted. Den har da ikke særlig godt greb sådan en sensor, når det husker den ellers. Godt. Nemt. Jeg tænker simpelthen bare, at vi ses henne ved varehuset. Okay, vi er simpelthen henne ved varehuset nu. Og så... Hold op. Ej, nu er det for smart glas, inden jeg fik den afleveret. Men sådan som man afleveret, så tænker jeg bare, at vi sælger den, og så ser hvad vi gør derfra. Men hvis jeg ikke allerede har hørt det, hvis jeg ikke har sagt det, så har jeg simpelthen... Det er det... I ser den her video fredag, det kan være, jeg har fået det nu. Men jeg optager det her tirsdag, og... Jeg har simpelthen i søndags bestilt en ny computer med 2070, en i7 8. generation, og 16 gik sig frem. Så nu burde jeg kunne optage GTA i sådan høj settings og stream. Og jeg kommer også til at streame hver anden onsdag regner med på grund af det. Men lad os sætte os ned og få solgt den bil, vi importerede. Yes. Midrange. Hvor fanden er den henne? Næh. Vent.
Nå, okay. Det var bare mig. Eller var det? Nej, okay, det var ikke bare mig. Det var bare mig. Det var fordi, jeg troede lige, de havde patchet det siden, at jeg fik midrange, men det var fordi, jeg havde solgt to. Men vi vælger simpelthen en hero, og så siger vi export, og så tager vi simpelthen der, hvor den er dyrest. Og så skal vi lige fjerne den her tracker. Laver vi lige om på pladen, sådan her. Så skal vi lige lave den Lamborghini farve. Lamborghini grøn, hvor fanden er det her? Sådan der. Så skal vi lige sikre, der vi køler op. Sort. Sådan. Yes, performance app, bodywork, chassis. Fin hud. Det skal vi i hvert fald ikke have. Horn, det er lige meget. Carbon. Spoiler. Tag i carbon. Windows, sorter. Godt. Hjul, wheels. Stok, og så skal vi have nogle carbon soler, de er fucking fede. Og sidst vi mangler, tie design, og der. Så kører vi simpelthen, så sælger vi det. Så bliver det spændende at se, hvor langt vi skal køre. Okay, vi har simpelthen fået en af de lange ture på 6,8 km. Men tænker nok, vi klarer det, så... Ja. Lad os lige tage den lidt i first person. Shit. Jeg synes faktisk, det gik ret godt det der, men jeg kan faktisk huske, at inden jeg begyndte at spille sådan nogle first person spil, som Euro Truck og Farming, så synes jeg, det var rigtig sjovt, rigtig svært at køre first person i GTA, men ja. Åh, for satan, nu skal jeg ikke smadre den meget mere. Det synes jeg faktisk ikke længere. Det er faktisk ret sjovt og lidt udfordrende at køre first person, synes jeg. Men ja. Okay, så skal vi simpelthen bare lige op her. Så sparer vi en halv kilometer og resetteret. Uden at den tager skade. Men det var da fantastisk. Men spørgsmålet er bare, kan vores bil komme op her? Jeg tror nærmest, det er lige før det ikke var en genvej. Oh shit, okay. Okay, nu er vi simpelthen snart ved at være herhenne. Og fordi jeg får en ny PC, så kan jeg begynde at streame, og så tænker jeg, det gør jeg hver anden onsdag. Så det vil sige, at jeg regner med, hver anden tirsdag laver jeg noget, der hedder Trucker Tirsdag, og hver anden onsdag, der kommer der GTA, og hver fredag kommer der CSGO. Så det vil sige, at hver anden tirsdag kommer der, de tirsdag, eller de onsdag, hvor der ikke bliver streamet GTA, det kommer der til at være Trucker Tirsdag. Men så kommer der til at være CSGO fredag hver uge, og så kommer der til at være onsdags GTA stream hver anden onsdag. Det var simpelthen dejligt at få nogle penge ind på kontoen, og ved I hvad jeg vil sige? Rigtig mange tak, fordi I så med på den her video, og jeg håber, at vi ses med næste. Vi ses, og hej.